Welcome to Central Bay. Stay fly, get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these zero frames, the whole world changed. Mad bitches, so much bro. Feeling like when I wanna fuck them all. Get mad brain in my very fast car. Ferrari V12, Maranello on my arm. Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring on the dawn. And we do this all day. Welcome to Sancho Bay. Welcome to Central Bay. Oh yeah. We make money we spending. Get mad honey, swimming in women. Imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in a white Moselago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make you rich, it don't mean shit. With this shit, I mean how much better can it get? Harleys, Maseratis, Gelatos. We make too much dough, and we spend it all day. Welcome to Central Bay. Jeg har det luksus, ja. Langt over standard. Jonas for fan, jeg dør aldrig. Christopher Lambert. Luksus for evig, luksus for altid. Jeg flipper skyggen på min hat, det er sådan som den skal sidde. Jeg sætter min hat, ja, præcis som det passer mig. Jeg har det alt for luksus, men det burde ikke stresse dig. For hatten sidder højt, men jeg er ikke høj i hatten. Når jeg foretrækker kaffen sort som graven frem for kaffelatten. Ikke længere ung og dum, aldrig været under grund. 30 år, jo, jeg trænger til den trummerum. Tid til at trille tommelfinger. Bommelum, tænke over ting og fordøj ad libitum. Jeg behøver ikke læge til at stille en diagnose. Jeg ved præcis, hvordan jeg har det. Luksus, det er helt sikkert, at jeg altid har det lækkert. Synes du, jeg er højrød, du køb en stjernekikkert. Jeg har ikke brug for en læge til at fortælle mig, jeg har det okay. Jeg har det meget mere end OK. Hvis du ser mig, du så vil du forstå. Jeg har det luksus. Hey, jeg har det luksus. Jeg sagde hey, jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Så skønt. Ayo, Slovianer, den er dedikeret til dig, homie. Ja, jeg har det så luksus. Luksus med OK. Lukket det susse, du ved det. DVD. Alt det smøres her under min himmel. Som en lakridspip med lyserød krømmel. Hvor end jeg går hen, koster luksus ingen penge. Jeg har det som blommen på sol over Gud hjem. Ikke brug for psykolog til at gå i mine sko. Hopper ud af sengen, hvor min luksus på. Det er lyks, det er det de siger i Paris. De danser kan og ryger lidt cannabis. Herhjemme er det det samme som modsat af Kiev. Det eneste beef i mit liv
en som jeg kan spise. Ekstra, ekstra. Læs det i dine aviser, hvis det er ægte luksus, har det ikke nogen pris. Bare se på mig,